Ej. Høj. Michael siger de høj rigtig højt. Ej. Nu tror jeg alle hørte det. Okay. Vi starter med standard igen. Sanatorium. Sanatorium, vi siger det på dansk, okay? Plablam. Der var sædlen igen, sådan der, så kører vi. Jeg skal huske at lukke munden, jeg ser altid så dum ud, når jeg åbner munden, det er fordi jeg koncentrerer mig. Okay? Så sådan noget, så kommer det savl ud. Nej, det er så ikke så... der er Slender igen! Hvor kommer han? Du skal ikke allerede tabe, Axel. Nej, det har jeg da ikke tænkt mig. Han kom bare. Hvis du taber, er du dårlig. Din mor er dårlig. Ja, det er hun også. Du skal snakke meget højere end det der, Michael, der skal man slet ikke høre. Skal jeg tage den helt herover til, før jeg kan snakke med? Nu der sådan. Hallo? Der havde jeg åbent munden igen, undskyld. Det undskylder faktisk. Vi undskylder på min vej. Jeg kan ikke noget. Ja. Jeg tror lige du slapper lidt af. Han var der jo! Det kan jeg få en eller anden sindssyg reaction, så du kan lægge den ind til en eller anden sindssyg populær YouTuber. Det var det, jeg lige fik der, man. Han stod sgu lige bag et skab. Nej, gå væk! Get away from me! I have now done you anything. Jeg styrer dit handicap. Jeg håber man kunne høre det. Den fucking sædel, han. Fire sædler. Oh happy day, oh happy day, oh Jeg tænker på noget sødt, Axel. Nej. Det er ikke sødt, det der. Når du siger sødt, tænker du så pandekager, is eller porno? Det er da værd. Okay. Og porno. Jeg kan ikke se, at porno er sødt. Det er det da. Det er da en naturlig fysisk kontakt mellem to personer. Det er noget af det mest elskelige i hele verden. Jeg kommer til at tænke på Ulle Henriksen, når du siger det. Og jeg ved ærligt talt ikke hvorfor. En colamaskine. Ja. Okay, nu har jeg ikke set Slender i lidt tid, og det bekymrer mig. Fem sædler. Vi kører. Nej! Gå væk, Slender! Ingen kan lide dig.
Hvorfor ændrer musikken så sådan? Hvorfor ændrer musikken? Nej! Tabte du? Nej, jeg var lige ved siden af mig. Røn! Røn, lægger os! Bare løb! Bare løb! Hvor mange sædler er du oppe på? 5! Han er væk! Kun 5. Bare løb! Lad mig tænke på det. Lad være med at tænke på det. Gider du da holde din kæft? Hvis du slår 6, så er du god. Nej! Nej! Hvordan? Kom on! Axel, du bare skal få den 6. og så den 7. og så... Så er den måske den 8. Ja. Jeg har kuldegysninger. Ah! Protect, mand! Han kommer tættere på. Run! Run, Nico, run. Jeg lagger, når jeg tager min lommelygte til. Fra. Så lad være med det. Bare spil uden lys, det er sjovere. Dummer. Ja. Der havde jeg åben mund igen, undskyld. Siden Du sidder bare sådan. Nå, men det er fordi, det er svært at jeg er koncentreret, og så bliver jeg bange, og hvad fuck? Jeg sad lige fast. Har du også næsehue på? Nej. Nu skulle jeg faktisk have taget på. Ligger den ikke lige ved siden af dig? Nej, den ligger sgu nedenunder. Og det vi snakker om, det er min næshue. Unden! Fucking Jesus Kristus på fucking... Jeg håber altså, man kan høre mig. Kan man ikke. Yes. Men ham jeg snakker med, det er Michael Andersen, a.k.a. Limited PC, som jeg kan lægge et link til hans YouTube nede. Nej, det vil du ikke. Description. Jeg tror, jeg sletter den, Axel. Jeg tror, jeg sletter alle mine det Michael han laver, det er simpelthen Call of Duty videoer til en stor gud. Jeg laver ikke videoer for helvede. Og montages, undskyld. Jeg laver heller ikke montages. Og så GFX effekt. Axel, jeg laver ikke noget af det der. Jeg laver ikke videoer. Jo, du gør. Han laver Trisha de Becky lærte shot. Trisha de Becky. Anders Pedersen! Et fede røvhul. Jeg håber... Fuck dig, Slandy! Fuck dig! Slandy, han er slem. Slandy er slam. Fuck! Reaction for the win. Den ene gang, hvor jeg får sådan et rigtig stort chok, det var sjovt. Selvom jeg fik hjertestop. Jeg har kuldegysninger. Det er faktisk snevejr uden far. Jeg regner med, at jeg skal hjælpe dig med at sætte videoen op bagefter. Ja. Kan jeg egentlig sende dig filen på Skype? Nej! Så jeg render. Oh shit! Axel, hvorfor kan du ikke bare lære at lave noget selv? Altså? Nej! Hvad fuck? Jeg tabte. 5 sædler. No. Stop med at optage mig. Stop! Sådan der.